Nu er det tid. Det er tid til en lille udfordring. Jeg udfordrer alle mine kollegaer, også jer, hvis I lyster det, til at lave en Try Not To Laugh Challenge. Benny One Edition. Jeg har lavet en lille video med de sjoveste klip fra en masse af mine videoer. Og så er goalet, at I skal prøve ikke at grine. Hvis man har lyst til det, så må man gerne filme det her og reacte til den selv og lave det op på sin YouTube-kanal. Det har I permission til. Så hvis du er YouTuber, og du laver en react-video til den her, pause den lige, start kameraet, start OBS. Men hvis du bare er en seer og gerne vil se videoen, så kommer den lige her. Ja, så man skal bare hæve ned, eller hvad? Ja, altså det gælder om at have flest ravne. Nu faldt en ravn. Ja. Er det godt så? Det er ikke så godt, fordi jeg skal have så mange ravne som muligt. Så man skal bare hive i de der, eller hvad? Man slår med terningen. Og så kommer det an på, hvad du får. Hvis du for eksempel får et tårn, så kan du rive den anden ned. Og hvis du får en sort ravn, så kan du sætte en ravn. Okay. Det her spil, det fatter jeg ikke noget af. Du har bare taget sygt meget tids med kun til dig selv, eller hvad? Ja, I andre kan spille bare købe bort i butikken. Hvad er fordi, jeg kan have penge, Benny? Okay, Benny. Could I still look at explode? Ja, lad os lige. Ja. Ej! Kommer du, kommer du. Jeg skal bare lige... Ej, du kommer ned, Jens! Fuck yeah. Oh. Okay, er du klar? Ja. Fuck, I er hårde! Du er ikke med ægte! Nej! Nej! Den her, den er med i fersken. Hælder for den med æble. Måltider. Man bare smadrer sammen, og så her. Spis. Til dig, der ikke rigtig gider at bruge din morgen på at lave mad. Hvordan kan du få den op? Hvis jeg får 70 likes, får jeg en is af min far. Please like. Og så er der rent faktisk 19, der har liket. Har ikke noget af de 70, så han har ikke fået isen. Jeg sidder bare, altså... Forestil jer bare situationen. Far? Ja, min dreng. Det er bare fordi, jeg kan godt få sådan en is. Nej, det må du ikke. Men, hvis du nu går ind på Benny One's video, og du skriver en kommentar, og den får 70 likes, så må du godt få en is. Altså, hvad er det for? Hvor fedt, man skal have fået en like på videoen. Er du klar til, far kommer? Ja, kom far. Hej far! I'm a motherfucking beast. Jeg er færdig med det, nu er der kommet. Det er jeg lige til givet med Arne. Have I told you about Jesus Christ? Have I told you about Jesus Christ? Så har vi en... Har vi en vingummi, tror jeg det er. Prøv at se, hvor åndssvæt detaljeret den er. Kommer de tit her, unge dame? Hvad er det, jeg gør med snakker? Ja, kommer de tit her, unge mand? Ja, jeg kommer der tit her i fader og shippet det. Hvad det var, der var her, jo. Kan I høre det? Det er en lierlig spækhugger. Her på strået, der er der, de er så lierlige. De spækhugger sig rundt her, og jo højere de klikker, jo mere lige de er. Der var meget lyst til det der. Du, jeg har garanteret fået det der Tourette der. Det er derfor, jeg ikke kan huske det. Hvad fuck er du snakker om? Det giver ikke nogen mening. At du har Tourette på hovedet. Det giver dig god mening. Hvorfor skulle jeg have det? Det giver ikke nogen mening. Du er ikke med på hovedet. Er du kæft? Jeg mener... Miau? Der kommer de bjørn! Løb for fanden, der kommer de bjørn! Løb! Der kommer de bjørn! For helvede! Der kommer de bjørn! Løb for fanden! Der kommer de bjørn! Løb! Åh, der kommer de bjørn! Thank you.
Som I kan se, så er jeg engang plads til at proppe kage ind i den. Jeg tror, jeg kan tygge lidt på den her. Det kan jeg jo ikke. Jeg kan jo knap have den i munden, mand, uden at lukke den. Du slikker meget på den. Den smager faktisk meget godt. Ja, der holder en ambulance her, fordi at, der var sgu et vildt juletræ, der havde slået hjælp. Kom nu kæft, lad os stå og filme, mand. Jeg tror, jeg har lidt i skægget. Jeg skal have muslinger på min pizza! Yeah! Hvorfor laver man sådan noget der? Jo, og noget af den video, hvis I gjorde, så husk at like. Hvis I gerne se mere af det her, så må I også huske at like. Jeg glæder mig til at se folks reaktioner, om de kan holde masken. Nå ja, så var der også mange, der gerne ville vide, hvad det her det var. Det er sådan en solseng, hvor to personer kan ligge i. Den koster 100 kroner netto. Jeg kunne ikke sige nej. Men nu står den bare her.